Der skal jo spilles om pokal snart. Det tror jeg, I ved. Og jeg kan fortælle, at i tæt samarbejde med kommunen og de to involverede klubber, så kommer pokalfinalen til at blive spillet her på stadion. Vi vælger normalt mellem de to klubber, som har kvalificeret sig til finalen, og så indgiver de et bud, og så kigger vores administration på det, og tager en snak med de involverede kommuner, henholdsvis Thisted og Hjørring. Og der er parterne så blevet enige om, at i år så er det i Hjørring. Man kan så også sige, at vi har været i Thisted de sidste to år, så det er fint nok, at det bliver i Hjørring nu. Søren Smalbo, som borgmester i Hjørring Kommune, hvad betyder det så for dig, at pokalfinalen for kvinderne skal spilles her i Hjørring i år? Det er faktisk svært at sætte ord på. Men pokalfinaler er altid noget helt specielt. Det er jo, vi har jo to pokalfinaler om året, det er jo herrenes, og så er det kvindernes. At vi så kan få den ene af dem til Hjørring nu her i år, oven i købet med vores eget Fortuna, det er kæmpestort, og jeg håber virkelig, at rigtig mange fodboldinteresserede vil komme til stadion og opleve noget af den stemning, som en pokalfinale netop kan give. Det er, jeg håber virkelig, på godt vejr, masser af mennesker og godt fodbold. Ja, hvad er det, der er i vente for Hjørring som by? For det er jo kendt som en kæmpe stor fest af den her pokalfinale. Ja, altså Thisted de sidste par år har jo været en rigtig stor fest med op mod 1000 tilskuere. Og med den opbakning, der er til kvindefodbolden i Hjørring, men også i Nordjylland generelt, og som vi ser i hele Danmark, så tænker jeg da, at vi kommer tæt på et fyldt stadion til så stor en oplevelse det er. Jeg ved godt, der er mange konfirmationer og mange andre ting i Nordjylland i den storbededagsweekend også, men jeg håber virkelig på stor opbakning til begge hold. Det er jo næsten et lokalopgør, kan man sige. Selvom Thisted er lidt længere ude, så er jeg sikker på, at det bliver en stor oplevelse og rigtig godt fodbold.